på i dag, var et foredrag med en sømand. For 2 år siden drog Ingolf Nielsen ud på sit livs rejse fra Kolding til New Zealand i en katamaran. I dag blev der sunget sømandsviser og drukken kaffe i kandevis i OK-klubben i Kolding. Men det er jo ingen problem at komme med kort varsel, når man har så meget på hjertet at fortælle. Dagens hovedperson var 67-årige Ingolf Nielsen. Han fortalte gæsterne om sit livs største rejse, som han drog ud på i 2013. 6.7.13, der forlod jeg så havnen hernede. Med sin katamaran sejlede han helt fra Kolding til New Zealand. For Ingolf Nielsen var det en fantastisk oplevelse. Det var rigtig sjovt, fordi jeg har mødt en masse dejlige mennesker på turen. Og jeg har oplevet en masse og set en masse, og det er simpelthen bare ved alle tider, der har det. Foredraget er en del af Levende Ord Festival i Kolding. Ingolf Nielsen er glad for at få lov til at fortælle sin historie. Det er dejligt, at nogen interesserer sig for det, jeg har gået og lavet. Og det er sådan en dejlig fornemmelse. Ingolf Nielsens rejse varede 2 år, og han nåede den halve verden rundt. Og man kender sit udstyr, man kender sin båd og det hele, så er det ikke farligt. Inden rejsen havde han brugt hele livet på at planlægge den lange sejltur. Og da så blev pensionist, så sagde jeg, nu skal jeg afsted, for nu har jeg båden og tid og penge og det hele. Nu skulle jeg bare afsted. Ingolf Nielsen er mere end glad for, at han drog ud på sit livs største rejse. Og han vil opfordre andre til også at opfylde deres egne drømme. Der er mange, der går med drøm om at lave et eller andet. Men de kommer ikke, de mangler det sidste lille spark, kærlige spark til at komme afsted. Og det er det, jeg siger, de skal gøre det. De skal gøre det. Ja, det er så dejligt bagefter. Levende Ord Festivalen slutter på søndag, hvor Gita Nørby på Kolding Bibliotek læser højt til Svend Skippers musik.